Her er stævns. Det er en højglanslåge. Det er til dig, som vil have et blankt og mørkt køkken. Og hvis du ikke tager i køkkengrebene, men f.eks. børn, der rører ved lågerne, så vil der komme fingermærker på, og så skal du gå og tørre den af. Men hvis du er okay med det, så får du en meget dramatisk blank låge, som faktisk spejler det, som er omkring sig. En flot levende overflade. Det er højtrykslaminat, og det er en helt glat og blank overflade. Det er en massiv trekant, vi har igen. En meget flot kantsamling. Der er to blanke og to matte at vælge imellem. Her er stævns i almindelig størrelse. Det er nok vores mest reflekterende låge, fordi den er mørk og højglans. Og man kan nærmest se gulvet her i overfladen. Og her er den flotte kant af massiv træ. I det her tilfælde er det E. Og hvis man har kæledyr, der kan finde på at ridse i skabene, så er det nok ikke den her, man skal vælge, fordi man kan virkelig se forskel på, hvor der er ridset og hvor der ikke er. Så det vil man altså ikke lige kunne tørre væk med en karklud. Her ser vi et køkken med køkkenlåger af højtrykslaminat med massiv trekant. Det her det er 0,5 mm kantprofilen, hvor man ikke kan se træet, før man åbner for sine skuffer eller sine låger. Man kan så vælge, at kanten er synlig nogle steder. For eksempel her køleskabslågen langs siden. Her har køleskabslågen fået lov til at være synlig her på siden. Man kan også lade dækpladen komme frem og være synlig helt fremme, så der kommer en synlig kant på forsiden i stedet for. Begge dele er flotte. Her ser vi et overskab, hvor at der også er en plade her under selve overskabet for at give ekstra stabilitet og en flot afslutning. Den løber så hele vejen her under overskabet for et flot ubrudt look, hvor der så er LED-spots i. Nu er der ikke et fritstående underskab i det her køkken, men hvis der var, så ville man kunne lade siderne af sine skuffefronter være synlige, så man fik noget træ der. Man ville også kunne lade dækpladen på siden af skabet komme ud, så at der ud mod fronten var en kant af massivt træ, der også ville give en flot afslutning. Hvis du vælger en låge med massiv trækant, så skal du også vælge kantprofil og træsort. Der er tre træsorter. Her er E. Det er den mest populære. Den giver et meget tidsløst look. Så er der den mørke valnød. Og der er den lyse ask. Der er to kantprofiler. Her er 2,5 mm. Og her er 0,5 mm. Vælger du 2,5, så vil træet være synligt i dit køkken, når alle lågerne er lukket. Vælger du 0,5 mm, ja, så vil træet først blive synligt, når du åbner lågen, så vil træet titte frem. Du bestiller ved at gå til køkkenfornyelse.dk, hvor du downloader bestillingslisten. Her kan du angive højde og bredde og læse om, hvordan du måler op. Der er højde og bredde til låger, til skuffefronter, til tilpasninger og dækplader, alt du skal bruge. Og fordi vi laver det i din størrelse, jamen så kan alt lade sig gøre, og det passer til alle køkkener. Du kan ringe til os, hvis du er i tvivl om noget, og få personlig vejledning. Ja, held og lykke med dit projekt.